Okay, nu bliver det vildt. Ja. Nu bliver det noget vildt. Kom. Det var ikke godt, du. Det var fedt. Laserflash. Ui. Laserflash, så kunne du se en fed combo. Og en shoulder tag. Boom. Step back. Rush. Au. For 11. Den her, det er en finish. Så en headbutt. Step back. Boom. KO. Tak. Det var en fed kamp, den der.